Der er ikke den store forskel på fase 3 og fase 4. Du vil opleve, at du har større tro på, at du bedre kan holde til alle de belastninger, som du udsætter din akillessene for, og at det ikke gør ondt. Det er egentlig den største forskel, du vil opleve. Formålet i den her fase er, at du skal bruge elementerne for styrke, hop, landing og afsæt til at langsomt vende tilbage til den sport, som du ønsker at komme retur til. Det foregår gennem øvelser med hop, landing og så selvfølgelig elementer fra alle de øvrige faser med blandt andet styrke og balanceelementer derfra. Vi er nu kommet til fase 4, hvor Simon skal vise en øvelse, hvor man sipper. Eller hvis ikke man kan lide at sippe, så kan man bare stå og lave de her sippe-lignende hop på stedet. Så står med ryggen til mig, Simon, og så skal du egentlig bare stå og lave små lette hop, hvor du holder knæene strakt, og hvor du sørger for, at hælen ikke kommer ned og lander i gulvet. Lige præcis. Jeg gør det i 30 sekunder. Jeg kan lige finde min telefon frem og sætte et ur, og de er startet. Så igen for at holde hælen op. Det er jo både udholdenhed, og det sørger for at korrigere, hvis det er, at knæene ikke bliver strakt under øvelsen, eller hvis hælen falder ned. Man skal selvfølgelig stoppe, hvis der tilkommer smerter. Når man er langt i fase 4, kunne variation være, at man prøver at hoppe ud til siden, hvis man har en sportsgren, der gør, at man skal træne sig tilbage til at kunne noget bestemt. Det er da vigtigt, at man sørger for, at hælen ikke falder for tungt ned. Prøv at hoppe op samlet på to ben, og så land også, hvor du virkelig bruger akillessenerne, Simon. Hop op. Højt. Lidt højere. Kom. Flot. Og stop der. Den næste øvelse i fase 4 er box jumps, som de fleste kender. Det starter med, at Simon han skal komme en lille smule op på tæerne, og så herfra skal han sætte af og lande op på tæerne på kassen. Flot. Vær opmærksom på, at han går ned stille og roligt, specielt i starten her af fasen, hvor man ikke har vant til at sætte ekstra belastning på, som når man hopper ned, der går man stille og roligt tilbage for ikke at udsætte akillessenen for meget pres. Så højt, hop op der, land højt, og sørg for, at man kan også gå efter lyden. Der er nogen, der har rigtig svært ved at lande, uden det lyder som et ordentligt brag. Og det der, det skal man undgå. Det gør ondt. Rigtig flot.